dagligdagen der kan du spare utrolig mange liter brændstof ved at være lidt forudseende i trafikken og køre hensigtsmæssigt og tage toppen af farten. Vi skal lade bilen udnytte sine kræfter. Hvis du kommer kørende, og du kan se, at du skal holde om 200-300 meter, så slip speederen, og så lad den løbe. Der kører du gratis de der 200-300 meter. Der kan du se, hvor meget du bruger af energi i bilen, af bilens energi, ved at slippe speederen. Så tæller den op der. Sådan en vogntog, som vi kører i her, det vejer 48 tons. Det er en utrolig energi, der er i sådan et køretøj. Det kan rende flere kilometer, hvis de rigtige forhold er til det. Den kan man lige så godt køre gratis, som brændstof er på det. Det giver jo en enorm besparelse, når man tænker på sådan et køretøj som det her, der kører 800 km i døgnet, 365 dage om året. Og når man så har en 80-90 biler på den måde, så giver det jo en enorm besparelse for hele Arla. Men du kan næsten ikke lade være, når du kommer over din egen personbil, så flytter du lidt af kørselen derover også ved at lade din personbil løbe lidt, så det er lidt en sidegevinst.